Okay, så nu er jeg på den ene logget ind som lærer, som min egen bror er, og på den anden her, så er jeg logget ind som studerende. Øh, og jeg går lige ind på et andet fag, bare for at se, om der sker et eller andet. Yes. Så. Der blev... Der. Så nu er jeg som underviser og opretter en ny opgave. Jeg har lige lavet en eller anden, så opretter jeg opgave. Super godt. Den er lavet nu. Så inde på studien, og så refresher jeg lige, og jeg får ikke nogen notifikation omkring, at der er en ny opgave. Jeg kan se, hvis jeg går ind her under fag, så står der et her. Men jeg får ikke nogen overordnet notifikation omkring. Det er en gammel opgave det her, fordi den der er nu, den hedder nemlig noget andet. Den hedder ikke hej. Så hvis jeg går ind her og kigger under 1, så kommer det ikke engang op her som det første, når jeg kommer ind. Den kommer sådan herude, sådan lidt gemt af vejen. Det er måske lidt underligt. Hvis jeg går ud på startsiden, er den der også. Men det er jo heller ikke noget, der sådan springer i øjnene. Og, altså sådan, jeg ved ikke, sådan opgaver og lektier, er de ikke rimelig gode? Eller sådan, burde der ikke komme en notifikation heroppe, når jeg har fået det? Det synes jeg er lidt sjovt. Sådan, fordi ellers er der ikke rigtig nogen grund til at have det notifikationssystem, hvis den ikke minder en om, når sådan nogle vigtige ting sker.